Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Jeg skal til at sy noget, der ligner denne her badekåbe, og det er en Fibermood-model, der hedder Loss. Og det er faktisk endnu en gang en opfordring for en af jer derude, der følger med. Den har nogle gode tekniske ting. Den har noget, der har en sjanskrave, hedder det, hvor vi skal sy en speciel krave op i nakken, og så har den nogle fine lommer, der er lagt ind i en søm. Og det er fra Fibermood nummer 12. Jeg vil sy den op som en vest. Her er den lige i forskellige udgaver i bladet. Og den vi skal sy i dag, den laver jeg simpelthen uden ærmerne som vest. Og det skal vi lave i det her flotte, lidt uldne stof. Så lad os prøve at gå i gang med projektet. Jeg har forberedt mig her med at klippe delene. Og nu har jeg så valgt sådan en flot tern. Og et lille godt fif, når I skal klippe i tern, det er at klippe i enkelt lag. Og når man har klippet et forstykke som her, jamen så lægger man det stykke ovenpå stoffet, vrang mod vrang, så man placerer ternen fuldstændig over hinanden her. Det er en måde at få ternene ens på begge stykker. Så har jeg strøget formbånd på hele vejen tværs herover. Det er ved lommekanten, så den her lommekant ikke kommer til at vokse i brug. Så tværs herover, og det er altså forstykket, det nederste forstykke. Så har jeg kantet hele vejen rundt med overlockeren. Her har jeg min ryg, også kantet med overlockeren. Og her er det øverste forstykke, hvor jeg har strøget formbånd på her i skuldersømmen, som går helt op i nakken. Og det er jo simpelthen for, at min skuldersøm, som er ret meget på skrå, ikke skal komme til at vokse. Så lad os sætte i gang med syningen. Det første vi skal sy, det er nakken. Og her er altså forstykket, det øverste forstykke. Og der er det den her lille søm, vi skal sy sammen, som er midt bag. Så den starter vi med at sy sammen ret mod ret. Så starter jeg med at sy denne her lille midt bag søm, som jo faktisk er en midt bag søm, selvom det er på forstykket. Og jeg har en 80'er nål i, og har en god Gyttermand polyestertråd, og jeg skal sy med helt almindelig ligeudsyning 2,5 mm stænglængde. Og jeg har muligheden for lige at presse her med min sømrulle. Nu er det her ret blødt stof, så nogle gange så har man altså lige glæde af at gå forbi strygejernet, hvis det sådan er lidt bløde stoffer. Men lige pres sømmen tilbage, fordi den skal gemmes herinde i kraven. Så ser mine forstykker sådan her ud nu. Jeg har skuldersømmen og nakken og skuldersømmen. Og det er den søm, vi lige har syet. Så skal vi have vores ryg lagt på, så vi skal sy hele vejen her henover. Så jeg samler lige nogle få punkter. Og vi har et hak her midt bag, der skal passe med sammensyningen. Sådan der. Så har vi styr på sømmen. Sådan. Så skal vi sy fra den ene skulder til den anden skulder. Og jeg har altså ryggen øverst. Hvor jeg har brug for en lille prik. Så jeg ved, hvor langt hen jeg skal sy. Det jeg simpelthen har brug for at se, det er, hvor sømmerummet er her. Jeg har min midt bag. Jeg skal lige have lidt hårdt underlag at tegne på. Jeg har min centimeter sømmerum, der kommer hen her. Og en centimeter sømmerum, der kommer her rundt op i nakken.
Så det, jeg skal ramme nu, det er simpelthen det hjørne lige her. Og det, jeg tegner med, det er en friktionspen, som forsvinder, når jeg stryger. Så hen, og så stopper jeg med nålen nede, når jeg rammer mit punkt. Sådan her. Så skal jeg have klippet et hak i det underste lag. Så jeg drejer lige her, for jeg skal ligesom klippe helt ind til nålen. Og det er det underste lag, jeg klipper i. Sådan her, så sømmen kan vise sig ud, så jeg kan dreje rundt og om i nakken. Og det er også derfor, formbåndet er strøget på, fordi nu klipper jeg jo faktisk i fliselinen, så jeg har lidt styr på stoffet. Så har jeg vendt her, og jeg kan mærke, at jeg har ikke nogen folder her nedenunder. Så syr jeg tværs her hen over nakken. Her har jeg mit baghak og min søm. Og over til den anden skuldersøm. Og så kommer jeg her over til den anden skuldersøm, og jeg har igen tegnet op. Så jeg har styr på det punkt, hvor jeg skal holde med nålen nede og vende. Sådan der, og så klipper vi igen. Og det er godt med sådan en lille spids saks. Husk endelig at holde med nålen nede. Altså sømmen må ikke være brudt her. Og så får jeg altså det hak her, som kan gøre, at jeg virer sømmen ud. Men jeg må selvfølgelig ikke klippe længere ind, end hvor nålen er nede. Og så retter jeg lige op. Jeg kan mærke herinde under nu, der ikke ligger nogen folder. Og så syr vi her ud til skuldersømmens afslutning. Så har jeg her syet skuldersømmen tværs over og hen over nakken. Og her hvor jeg klippet ind, kan I se, at jeg har klippet helt ind til hvor jeg holdt med nålen nede, men jeg har ikke brudt stoffet forbi nålen. Og fået vendt rundt i hjørnet her ifølge min strege. Og det betyder altså, at vi nu har syet kraven rundt i nakken, så her hen over skulderen. Og hele vejen over nakken. Den skal lige en tur forbi strygejernet. Så har vi styr på kraven op i nakken. Og nu skal jeg lige have samlet forstykkerne her midt for med lommerne. Og der har jeg det øverste forstykke, som sidder fast på ryggen. Og så har jeg det nederste forstykke. Og dem ligger jeg simpelthen nu ret mod ret. Og det er jo her på det nederste forstykke, jeg har strøget formbåndet tværs henover. Og så skal jeg simpelthen sy en tur nu, hvor jeg syr hen, vender, kører rundt om lommeposen, vender og ud herover på siden. Den tur tager vi lige. Og jeg syr her med det nederste forstykke opad, altså her, hvor jeg har strøget fliselinen på. Og jeg skal selvfølgelig lige lure til, at tærnene de passer lodret. Hen og vender og kører lige ned. Altså jeg vender vinkelret her. Sådan. Og igen har jeg gjort brug af, at jeg har nålen nede aktiveret, så maskinen automatisk stopper med nålen nede. Sådan. Og så kører jeg rundt i lommeposen. Her bruger jeg simpelthen, i det her stof bruger jeg simpelthen tærnene til at pejle efter, at jeg har sømmen til at ligge rigtigt. Og her skal jeg også lige mærke, at jeg ikke har en bule af enten øverste eller underste lomme, at de flugter begge to her henover. Holder med nålen nede.
kører ud. Sådan, så har vi syet en lomme. Og den er næsten ikke til at se, den er helt passet ind i ternen her. Men nu skal jeg lige igen forbi strygejernet og lige give det et lille pres. Så har jeg fået lavet nogle fine lommer, og så skal jeg have kantet de her ærmegab. Det er simpelthen de rå kanter, jeg har her, og jeg vil gerne have sådan et lidt fedt alcantara-skråbånd på, som det her. Så det viser jeg lige, hvordan man syr på. Jeg syr skråbåndet på fra vrangsiden, og her har jeg min ærmesøm, den begynder lige her, hvor jeg har afsluttet overlocken. Og så lægger jeg simpelthen skråbåndet ud til kanten, og syr i rillen i skråbåndet. Det her skråbånd er sådan ret fast, og her har jeg noget blød stof, som jeg nemt kan komme til at trække ud af fasong. Så jeg arbejder ligesom med, at jeg har en lille bitte smule holdning i stoffet indtil, så jeg ligesom ikke ødelægger fasongen i ærmegabet. Et lille skub, og især her, hvor det lige runder en lille smule. Syrer jeg over til den anden side, sørger for at sømmen op på skuldersømmen er flækket til hver side. Så skal jeg have skråbåndet stukket fast på retsiden. Nu er det her jo sådan noget imiteret ruskin læderagtigt. Så har du en teflonfod, så er det lige præcis nu, den skal bruges. Fordi den har jo den her flade, som kommer let hen over de her lidt fedtede overflader, der er på skind og ruskin og læder. Så på med teflonfoden. Og så folder jeg skråbåndet rundt, så jeg lige dækker min første syning. Og så syr jeg en kantstikning. Sådan her. Og i og med, at jeg har teflonfoden på, så kan I se, hvordan maskinen kommer lidt frem hen over skråbåndet. Så er det ved at ligne en vest. Jeg har fået nogle fine kanter med alcantara-skråbånd. Og vi har lommer og kraven på. Og nu skal jeg have syet sidesømmene. Så jeg syr lige sidesømmene med en centimeter sømmerum i hver side. Så har jeg syet sidesømmene her. Og så skal jeg have forberedt min oplægning. Så jeg folder forkanten ind. Jeg har en markering her, hvor ombukket er hele vejen opad. Og den skal jeg så lægge op. Jeg vil gerne have 3 cm oplægning. Så jeg folder her i min markering herude. Sådan. Og så syr jeg her 3 cm op. Sådan der. Så er den her syet i forkanten, og jeg klipper lige hjørnet af. Sådan der. Og så lige skal vi have det vendt, og det bliver her med pincetgrebet. Jeg har lige tommeltot og pegefinger herind som en lille pincet, og så trykker jeg godt sammen, kører rundt, og så får jeg et rigtig fint hjørne vendt her. Sådan. Og så er vi faktisk klar til at skal ligge op. Så er jeg klar til at lægge min vest op, og jeg vil gerne lægge den op med usynlig oplægning. Det er simpelthen super godt til de her bløde, vævede stoffer, hvor man ligesom kan få puttet den der usynlighed. Så jeg har sat min trykfod på til usynlig oplægning, det er nummer 3, og sidder du med en Husqvarna, så er det din D-trykfod. Og så har jeg valgt usynlig oplægning, det er den her med ligestikninger og en trekant, der peger over til venstre. Hvis vi lige skal have et nummer på, så er det nummer 14. Og så har man en lille skrue her, man skal justere på. Den røde kant her skal ramme det sting, der er der. Så man er nødt til lige at lave nogle prøver for ligesom at fornemme, hvor tyk stoffet er, inden man går i gang. Og så skal jeg så, nu har jeg nogle dejlige tern her, jeg kan følge. Så man kan lige have presset kanten skarp. Hvis det er noget stof, der er mere elastisk, så kunne man stryge en Stretch Fix T30 på i det nederste stykke. Man skal kunne komme til det øverste af sømmen her. Så det, jeg skal nu, det er, at jeg skal have vendt min søm rundt, så jeg kan sy usynlig oplægning.
Så jeg har de 3 cm oplægning her, og så tager jeg fat og skubber ligesom en fold lidt ned her. Og så kører jeg med den lige stikning. Den ligger hernede på overlocken, og den lille trekantede spids, den får lige fat i folden her. Og så den kører jeg hele vejen henover. Her kan I lige se, hvordan det er, stoffet ligger foldet for at få den usynlige oplægning. Så er der lagt op med usynlig oplægning, og den er virkelig usynlig i det her stof. Man kan ikke engang fornemme prikkerne. Og når jeg tager fat herom i stoffet, jamen så har det der lille stink, det har simpelthen fat, så den er fint lagt op hele vejen her. Så igen lige en gang presning. Og så bruger jeg faktisk den samme teknik nu til at styre min belægning, for jeg har jo denne her flanerede belægning, og den kan jeg sy på samme måde med usynlig oplægning. Så jeg får styr på min forkant her, sådan her ved lige at få den presset, og så gør jeg på samme måde ved at vippe rundt her, og så kører jeg usynlig oplægning herop langs med belægningen. Nu kører jeg her med min usynlige oplægning op langs med forkanten. Men fordi vi har en lomme her, så er jeg nødt til at afbryde sømmen her ved lommen, fordi ellers ville jeg simpelthen skulle sy ind i lommeposen, og det hænger ikke sammen. Så når jeg kommer til lommen, så afbryder jeg sømmen, og så starter jeg den igen, når jeg kommer forbi lommen. Så har jeg fået styr på min belægning. Den er lige næstet fast, tror jeg det hedder, hvis jeg havde gjort det i hånden, og det gør jeg jo ikke. Med min usynlige oplægning herop langs med og helt op til halskanten her. Så nu har jeg kun det her lille stykke, der står åben, og der skal jeg lige putte sømmerummet op i nakken, og så syr jeg en stikning her hen over nakken. Så jeg putter sømmerummet fra ryggen og kraven ind her, og så ligger belægningen her nedover, og så kører jeg en stikning, som holder det her lukket, så vi har sømmerummet heroppe i. Og det er simpelthen fra skulder til skulder. Sådan her over i den anden side. Og skal I lige se den udefra, så ligger stikningen her helt smalt hen over sømmen. Og så er der styr på kraven. Så kom jeg i mål med at sy denne her los fra Fiber Mood nummer 12. Det her er jo en form for pattern hacking, altså når vi ligesom tryller modellen om til noget andet. Her har vi den med ærmer, vendt ud med en sjalskrave, og her er den syet, som modellen er tænkt, som vest, kantet med skråbånd. Så jeg håber, I kan bruge de gode fif, og rigtig god fornøjelse.